Hej morfar. Tillykke med fødselsdagen. Vi har det godt hernede i Frankrig, og solen den skinner, vi sidder her, det er dejligt solskin. Vi er på vej op for at tage en tur mere nu. Det er det bedste vejr, det har været hele ugen. Så vi glæder os, men vi er ked af, at vi ikke kunne være med til festen. Ja. Du må hilse dem alle sammen. Jeg håber, I får en rigtig god dag. Vi kommer forbi en gang, når vi kommer hjem, og så kan I høre om turen. Vi glæder os til at fortælle om det i hvert fald. Det er altid os. Vi har vi skal på picnic her klokken 12:30. Det bliver lækkert. Ude i sneen med musik og det hele. Så det glæder vi os til. Men du må hilse mormor og hilse alle de andre. Så ses vi, når vi kommer hjem. I hvert fald. Vi er lige på vej op af Mont Blanc, og I kan lige se her udover. Så det er i hvert fald super skønt hernede, og ja, var det ikke bare det? Vi slutter af. Hej hej.